I den tætte trafik på motorvejen omkring København er der en Porsche, der kører fuldstændig hasarderet. Nu skal vi se, hvordan man på kort tid kan få 3 klip i kørekortet. Vi er på Motorring 3, tæt ved Gladsaxe i Københavns Vestegns Politi. Min kollega er ude at køre patrulje, og på det her stykke af motorvejen er der stort set altid trafik. Altså, der er bare biler hele tiden. Min kollega han får øje på en lille fin Porsche, og Porschen den kører både for stærkt og for tæt på forankørende. Porschen kører alt for tæt på den forankørende, og dermed er han i risiko både for sig selv, men også på den, han kører bag i. Og hvis der sker et uheld, så får han altså ødelagt sin fine bil. Taxaen, der kører foran Porschen, kører lige pludselig hurtigt, men Porschen følger bare med. De kører op mod 170 km i timen. Det er simpelthen for dumt at køre 170 km i timen, hvor man kun må køre 110, og samtidig er trafikken så intens. Hvis vi følger efter 2 køretøjer, der kører nogenlunde lige hurtigt, så må vi træffe et valg på et eller andet tidspunkt. Hvem skal vi ligesom fokusere på? Og det mest almindelige vil være at sige, hvad sker der efterfølgende? Hvad er det for en bil, der laver yderligere forseelser? Og så træffer vi et valg om at følge efter det. Føreren af Porsche bliver ved med at køre op og presse den her taxa her. Han er simpelthen så utålmodig. Men den her kørsel, den koster bare et klip alene. På Motorring 3 rundt om København holder videobilen øje med en utålmodig Porsche, der både presser de foran kørende og kører alt for stærkt i den tætte trafik. Føreren af Porschen er nu åbenbart så utålmodig, at han kan ikke vente på, at den taxa den holder til højre. Så nu vælger han at overhælde højre op. En super farlig manøvre. Det er tydeligt for mig, at han bliver irriteret, trækker til højre, hurtigt indenom med en foran. Men han vinder jo ikke rigtig noget ved det. Han kommer bare til at køre i kø foran. Føreren af Porschen er jo ikke den eneste, der laver fejl i trafikken her. Det gør føreren af taxaen faktisk også, fordi som jeg vurderer det umiddelbart her i klippet, så kunne han sagtens holde til højre. Porschen får lagt noget afstand nu, efter han har lavet den her overhælling højre om. Fordi nu er vi fanget bag taxaen, og min kollega er ganske utilfreds med at ligge bagved her. Og det kan jeg godt forstå, fordi føreren af taxaen, han orienterer sig jo slet ikke. Min kollega kunne godt vælge nu at så bruge videobilens udrykningssignaler for at signalere, at vi gerne vil udenom. Men det når han ikke, fordi han kan jo lige pludselig så se, at Porschen så trækker mod højre, og der følger vi så med. Her ser vi, at Porschen trækker meget bredt ind til højre. Hvis man skal forberede en fragtkørsel på motorvejen, så skal det så ske i god tid, at man skifter vognbanen stille og roligt og placerer sig der, hvor man skal. Det gør han jo ikke her. Han trækker bare pludselig til højre og ind i den her fragtkørselsbane. Porschen trækker ind på en fragtkørsel, og vi følger med. Nu er der lidt mindre trafik. Vi skal have ham stoppet, men vi skal lige finde et egnet sted. På Motorring 3 i nærheden af København har en Porsche gjort alt for at tiltrække sig politiets opmærksomhed. Hastigheden er alt for høj, den presser de andre biler, og så laver den voldsomme vognbaneskift. Nu skal den bringes til standsning. Det er jo ikke sådan, at føreren af Porschen bare hele tiden kører med speederen i bund, eller hele tiden kører for tæt. Det er sådan lidt forskelligt, hvordan han kører. Jeg tror, han kører og leger lidt med den her bil, fordi det er da også sjovt at have sådan en bil. Det her, det er bare ikke stedet at lege. Porsche er jo en bil, der er bygget til at køre hurtigt, og når man har sådan en bil, så har man også lyst til at teste de evner en gang imellem. På det her stykke vej, vi kører på nu, der er en begrænsning på 90 km i timen, men han formår faktisk at få den op på næsten 150 km i timen. Han kører simpelthen og leger, men det skal han ikke her.
Min kollega kører op på siden af Porschen, og han hæver lige skiltet, hvor der står stop politiet, for lige at signalere, det er altså politiet, vi vil gerne tale med dig, du skal køre ind til siden. Porschen kører fra på den første frakørsel, der kommer, og så havde vi måske lige forventet, at han faktisk ville køre ind i nødsporet her. Og det ville være et fint sted at stå. Men han stopper ikke her. Han fortsætter. Endelig får han stoppet den her Porsche her. Det kunne godt være, at han ikke lige kunne finde ud af, hvor bremsen sad. Stop nu. Føreren af Porschen bliver dømt for at køre 149 km i timen, hvor man må køre 110. Han bliver dømt for at overhælde højre om og for at køre alt for tæt på forankørende. Det var i alt 3 klip på den her korte tur. Hvis det er, at man har en bil, som man synes er sjov at køre i, og man gerne vil se, hvad den kan, teste den af, jamen så find et egnet sted. Og med et egnet sted, der mener jeg faktisk en bane. For der er rig mulighed for at komme ud og køre noget track day, hvor man kan prøve sin bil af og sine egne evner også. Det skal man bare ikke gøre på offentlig vej. Det er ikke stedet til det. Men banen er perfekt til det. Sagen ender med, at han får en bøde på 7.000 kroner og en betinget frakendelse af kørekortet i 3 år. På Sjælland opdager videomotorcyklen en bilist, der kører som om han drømmer om at få konfiskeret sin Renault. Nu skal vi se en raket på 4 hjul. Det her er et klip fra før loven om vanvidsbilisme, men den ender alligevel med, at politiet fratager chaufføren køretøjet. Vi er på Frederikssundsvej i Stenløse i Nordsjællands politikreds. Vejen her er en landevej, og der er altså en tilladt hastighed på 80 km i timen. Min kollega er ude at køre patrulje på sin videomotorcykel. Men lige pludselig, så kommer der altså en udenom ham med rigtig høj hastighed. Starter på kant 25.0. Kom din raket der. Ham skal vi altså efter. Starter rulling på blå tavle. Min kollega han trækker ud, følger efter bilen, der kommer udenom ham, og starter en hastighedsmåling. Når man kører på motorcykel, så er det en helt anden fornemmelse. Du mærker fartvind, du kan mærke køretøj bevæget, og det er noget helt andet. En helt anden fornemmelse. Og så er der også det her ekstra element i det, sikkerheden i det. Du ved, at hvis du kører så hurtigt, og det går galt, jamen så er du altså stået af for bestandigt, ikke? Vi når frem til byen. Der er en ny fartgrænse. Vi stopper hastighedsmålingen, vi var i gang med. Den viser, at han faktisk har kørt 168 km i timen, hvor det er tilladt at køre 80. Det er over det dobbelte. Det at udsætte andre for det her, det er fuldstændig tåbeligt. Den grå bil, den kører simpelthen så stærkt, så det er faktisk ret svært at indhente den. Heldigvis så kommer vi altså frem til et lyssignal inde i byen, som gør, at han bliver nødt til at bremse. Så vi kommer lige op på siden, hvor føreren sidder, kigger ind til ham, og så siger min kollega: Det er politiet, vi skal lige snakke sammen, så du finder lige en plads. Kør nu ind. Min kollega han får en snak med ham, han beder ham også om at finde kørekortet frem. Føreren af bilen har bare ikke noget kørekort. Han har kørt i frakendelsestiden. Og det er vist ikke første gang, han har gjort det. Det er altid strafbart at køre uden førerret. Men jo flere gange du gør det, jo hårdere bliver straffen. Og det er faktisk på den måde, at hvis du bliver taget 3 gange uden at have førerret, så vil politiet kunne tage bilen og beslaglægge den. Føreren af bilen han blev dømt for at køre 168 km i timen, hvor det var tilladt at køre 80, samtidig med, at han kørte uden kørekort og dermed blev dømt for at køre i frakendelsestiden. Sagen endte med, at han fik en bøde på 8.400 kroner, en ubetinget frakendelse af kørekortet i 1 år og 6 måneder og 2 klip. Derudover så blev bilen faktisk også beslaglagt.